sjov. Vi skal lave en Ask Me video. Ja, vi starter bare lynhurtigt, så det ikke bliver for langt. Hvor er dit iPad? Det var jo sådan der. Det er det spørgsmål om. Skal jeg bare læse den? Nej. Okay. Signe Grønning er sød. Skal jeg starte? Nej. Nej. Det er lidt irriterende. Ej, ikke. Hun er fin og flink. Er pæn. Nej. Personlighed fra 1 til 10. 3. 6, 5, Udseende fra 1 til 10. 5, 4. Hvad synes jeg om mig? Hvad Signe Grønning? Dem her for Signe Grønning, du starter. Nej, det er det. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg ved godt, det er det. Er jeg en god ven? Nej. Vi har ikke snakket sådan rigtig snakket med dig. Sofie Spjæt, hvad synes jeg om mig? Du starter. Ja, tak. Ja. Der er mange ting. Det er fordi, du er helt ubeskriveligt dejlig. Jeg elsker dig overalt på jorden. Jeg ved, jeg kan sige alt til dig. Du er simpelthen bare el. Hvad? Ja, det er sådan der. Du er flink, sjov og god til fodbold og god til at synge. Jeg er også god for Og det kender jeg. Ja. Hvor køn er jeg fra 1 til 10? Og synge det også, ja. 10, 11, 12, 13, 100. 8. Har jeg en betydning for jer? Ja, du betyder alt. Det? Ja, fint nok. Skal vi finde en dag? Ja. Masser af dag. Hvis jeg skulle finde en dag, skulle det nok være sammen med ham. Er jeg god til fodbold? Ja. Det er jo. Så en hjemmeside. Jasmin Nis. Jasmin Nis. Hvad synes I om mig? Jeg kender det ikke. Jeg kender det heller ikke. Jeres bedste veninde, Sofie. Det ved jeg ikke. Vi er udsendt fra 1 til 10. Ved jeg heller ikke. Det ved jeg heller ikke. Kenny Clausen. Hvad synes I om mig? Du er fucking sjov. Jeg elsker bare at gå i klasse med dig. Du er sjov. Griner hele tiden. Mit udseende fra 1 til 10. 10. Ja, 10. Black Ops 1, Black Ops 2. Black Ops 2. United FCK. United. FCK. United. Hold nu kæft. Er det noget godt med mig? Ja. Ja. Bedste ven. 3 hver. Jeg har mange, så... Ja. Hvis man kan sige hele min klasse, så kan hele klassen og nogen fra et eller andet. Fodbold versus håndbold. Fodbold. Black Ops 2, Kenny. Og Lasse Nielsen, hvad synes I om mig? Du starter. Okay. Du skulle nice nok. Det er sjovt at gå i klasse med dig. Nogle gange er du irriterende, nogle gange synes jeg, du er flink. Emma Amalie. Jeg kan ikke lige se, hvad der står der. Hvad synes I om mig? Jeg kender det ikke. Det ved jeg heller ikke. Vil du sende fra 1 til 10? 7, tror jeg, 6. Ja. Er jeg grim eller lækker? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Justin Bieber, hvis One Direction, Justin Bieber. Ingen af dem. Motivation. Ingen af dem. Justin Bieber, hvis Taylor Lautner. Hvem er det? Ved jeg heller ikke. Ja. Justin Bieber. Katrine Honoré Jacobsen. Hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke så godt. Nej, jeg kender det heller ikke så godt. Jo, for Sofie. Men du virker flink. Men, ja, du er flink nok. Vil du udseende fra 1 til 10? 10. Og 7, 8 eller sådan noget. Er jeg god til fodbold? Ja. Ja. Mie Pierre, hvad synes I om mig? Jeg kender dig ikke. Det kender jeg heller ikke. Hvor køn er jeg fra 1 til 10? Jeg er ikke engang. Det sidder jeg ikke, jeg vil ikke sige det. Personlighed fra 1 til 10? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Hvad synes I om mig, Mads Olander? Du er flink nok. Det er det samme. Sjov. Altså dem. Nej.
What the hell? Jeg er 14. Jamen, jeg skal ikke finde det. Gå på min profil, der er det. Det skulle også ind på min. Er det? Jeg kan ikke komme ind på mig selv. Nej. Okay. Ej, det er ikke det. Det der. Ja. Vilma Ejs, hvad synes I om mig? En hende. Ja. Jeg kender det overhovedet ikke. Det gør jeg heller ikke. Altså, jeg har været på... vi har været på Humboldt, hvad hedder det nu? Fuck, hedder det stævne? Snikker på det? Jo. En gang. Jeg snakkede ikke med det. Nej, vi snakker heller ikke med det så meget. Udseende fra 1 til 10. Skal vi se. 9-10. 9-10, siger du det? 8-9, tror jeg. Er jeg sød? Jeg kender det ikke. Du er flink nok. Karoline Hedegaard. Hvad synes I om mig? Jeg kender det ikke. Jeg kender det heller ikke. Jo, fra Ida, men ellers ikke. Er jeg pæn? Og nu kan jeg ikke se din profil, fordi jeg ikke følger dig. Følger jeg nu? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Hvor kender I mig fra? Jeg kender det ikke. Lyng og Ida. Hvad vil du gøre, hvis Fimusen ikke fandtes? Det tror, det er så meget. Så ville jeg ikke kunne gøre noget. Så ville jeg dø. Emma Fodbold, hvad det hedder. Udseende fra 10, jeg har ikke set det før. Det er heller ikke. Emil Jokka, er jeg god til fodbold? Ja. Okay, jeg kigger bare lige på din iPad. Nej, på den jeg har. Markus MT. Okay. Hold fast. Mila. Det er hende, der Camilla fra Markus' klasse. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? 5. Min personlighed fra 1 til 10? 5. Min tøjstil fra 1 til 10? 5. Jeg synes, du er mig. VI. Det er så meget. Ikke så meget. Ikke så meget. Jeg aldrig med. Din yndlingsfarve? Lilla. Blå. Rød. Lyserød. Nej. Ja, det sagde du til mig i går. Din yndlingsret? Penkamis. Hvis det er en ret. Det er det jo. Det er sådan noget, det er ikke så usundt som Markus, men det er sådan noget kylling i serveret. Det der, jeg får i Nå, munden, nej, det er er dine far, når han laver de der mad der. De der, det der fisk. Fisk. Ja. Det smager godt. Nå, rødspætter. Ja. Hvor pæn er jeg fra 1 til 10? Natasha. Jeg ved ikke, hvad jeg siger sådan noget. Blikker i 2 2. eller 3. Jeg ved ikke. 3-4. Min personlighed fra 1 til 10. Hvad er det for? Jeg synes, du råber lidt meget, så... det ved jeg ikke helt. Det er ikke helt. Jeg synes, jeg er mig, og hvor god er jeg til fodbold fra 1 til 100 på min alder. Du er god til fodbold i hvert fald. Ja, det er du. I hvert fald den bedste af pigerne. Er det ikke det? Jo. Signe Grønning, er jeg sød? Nej. No. Udseende fra Det 1 har til vi 10. svaret på. 3-4. Også det samme for dig, ikke? Mm. Er jeg en god ven? Nej. Nope. Er jeg flink? Nej. Fint nok. Er jeg pæn? Nej. Du er 5-4, det er nok i midten. Personlighed fra 1 til 10, 5. Kan I lide mig som ven? Ja, du er flink nok. Men jeg har ikke snakket så meget med dig, så jeg ved ikke. Er jeg god til fodbold fra 1 til 10? Nej. 1. Nej. 2, 3. Du er 5, 6, 7. Kunne I tænke, jeg har lavet mig Ej, bedre at 4. kende? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Det er dunderligt sådan. Jeg tror Malle. Amalie. Ikke? Ja, Mallemusen. Udseende fra 1 til 10. 2. 5. Personlighed fra 1 til 10. 1. 1. Er jeg sød? Nej. Nej. Er jeg pæn? Nej. Så er det 1 10. 5. 1. Tror I, jeg er god til spring? Nej. Det ved jeg ikke.
Tobias 1, 2, 3, Andersen. Hvor god er jeg til fodbold fra 1 til 10? Jeg spillede med dig i Dils Lejerland, der var du da god. I hvert fald. Hvad er det? 8 giver jeg eller sådan. Jeg ved ikke, hvad det var, så jeg har aldrig set det spil. Hvor spiller han fra? F'erne. Ja. Nå, var det ikke det? Nå, Okay. hej.